forsøgsbord. Det var godt. Ja, det var godt. Nej, nej. Nej. Ja, det var godt. Nej. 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 Det var godt, det var godt, du er dygtig. Ja, det var godt. Du er dygtig. Ja, det var godt. Det var godt, ven. Du er dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Ja, du er dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Nej. Tak. Det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Det var godt. Nej. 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 Det var godt. Nej. Det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Nej. Der er blød op på toppen af spanden. Det var godt. Ja, det var godt. Nej. Det var godt. Dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Det var godt, du er dygtig. Nej. Nej. Det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Nej. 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 Det var godt. Nej. Det var godt. Ja, det var godt. Du er dygtig. Jeg tror altså godt, man må lade hende ringe. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Dygtig. Det var godt. Nej. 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 Det var godt, du er dygtig. Dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Fortsætter lige ud. Ja, ja. Dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Nej. Nej. Det var godt. Dygtig. Det var godt, du er dygtig. Og så laver den det kryds der. Den går ikke derud. Nej. Så skal køre den op. Ja, det gør den. Godt. Ja, det var godt. Dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Nej. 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 Det var godt. Og så til højre. Nej. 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 Det var godt. Og op til højre. Dygtig. Nej. Nej. Op til Det var højre. godt. Nej. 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 Dygtig. Det var godt. Ja, det var godt. Dygtig. Nej. Ja, det var godt. Det var godt.
Det er godt. Det er godt. Nej. Det er godt. Ja, det er godt. Og så kommer hun ned i bunden der, så skal hun lige ud. Ja. Det er godt. Ja. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Det er godt. Ja, det er godt. Det var flot. Dygtig. Det er godt. Nej, nej. Nej. Det var godt. Dygtig. Det var godt. Op til højre. Ja. Ja. Nej. Nu har hun Hun fået kan lugte færden. det. Ja. Så ja. Det var godt, Freja. Dygtig. Nej. Det var godt. Og venstre. Det var godt. Ja, det var godt. Du er dygtig. Nej. Nej. Så ja. Så ja. Ja. Så ja. Så ja. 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 Så ja. Det var godt. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Det var flot, Freja. Ja, det var flot. Ja, det var. Du gad da ikke det sidste stykke. Nej, det er ikke når du kunne se det og lugte det. Hvad? Det var flot. Ja, det var flot. Vil du gerne have den her så? Hvad? Det var godt. Ja. Mm. Det var godt. Ja, du er dygtig. Det var flot. Det var flot. Ja. Godt. Ja. Nu lad mig også. Det var godt. Godt. Se. Der var virkelig en periode, hvor hun var virkelig god. Men hun løb meget med næsen op. Men det er Det er fordi også fordi græsset det- der er så kort. Ja, det har jo ikke ligget. Det har ligget 3 timer. Godt. Men der var også mange perioder, hvor hun løb med den ned. Ja, ja.